Bunde. Som C3-træner, der er jeg utrolig glad for, at du sagde ja til at være målmand i dag. Du holder nullet, I vinder 1-0 over Bording i en hektisk afslutning med annulleret mål til Bording, så var der måske ikke. Du mener, at den ikke var der, men den blev dømt. Det er jo heldigt for os, at vi vinder 1-0. Hvordan ser du selv kampen og din egen præstation? Jamen altså, jeg ser kampen, at vi arbejder stenhårdt. Altså, der er ikke nogen, der ikke løber de meter, de skal. Vi kommer ud et rigtig dygtigt hold, men vi står på dem og spiller dem rundt og tror på vores kompetencer, og så lykkes det bare for os. Tager jeg selvfølgelig det, der er. De der ligger til mig jo. Deres mål, altså, der er klart offside. Det er langt foran to mand, står langt foran Jimmy, der holder linjen stærk. Det må jeg give ham. Stærk, det er dejligt. Det er en helt ny vinkel, vi har fået på det der. Uanset hvad, så er den jo dømt. 3 point for C3, og din første kamp for C3 også her som seniorspiller. Det må jeg føle sig godt. Jamen, det er rart at komme godt fra land i hvert fald. Så er vi klar til resten af sæsonen, og nu er jeg, altså, jeg ser kun oprykning, kan jeg sige. Tak for det. Tak for det.